Skål, Line. Skål. Claus. Jeg må spise i fred, eller jeg brænder. Sjarmen er væk, Højne, fra det gamle. Der var fremme ned til havet, og så kunne vi bare se bunden. Ja, det var det. Det er den her side, det fandt fra. Nu kigge over det. Det ligner også. Ved du hvad, hvis det nu? I den rigtige universiteter, det blev simpelthen totalt udskilt. Kirkegården, den er jo egentlig også udskilt som en betonbunker, ikke? Ja. Men i dag, det er ikke ret mange år siden, der vandt vi jo faktisk en arkitekturpris igen. Det var ikke mere eller mindre fredet, det der. Jo, det er det. Jeg kunne huske, det var på et tidspunkt meget eftertragtet sted. Ja, men det er først inden for de sidste 20 år, ikke? Jo, det er det. Lige inden vi nåede at kigge sammen. Hvem sagde det? Og fransk hotdog-dreng derovre. Stor fad eller bare stor? Ja, jeg skal have en stor fadøl. Hvad? Ja. Hvad fanden mener du med det? Skal du ikke det? Jo da. Nå da. Og en sildeskær, du. Som far så datter. Ja. Har du fundet bare? Eller som datter så. Skål, ikke? Jo. Jeg ved, hvad de sagde, den der benzinslange. Må jeg få noget vand? Har I noget vand? Fik jeg lås? Det gjorde jeg sgu da. Det er så der, hvor Sille hun skal ned og springe lige om lidt. Der. Hvad for noget? Jeg vil lige zoome ind. Kan du se den bunden? Skal du prøve? Jeg giver. Satans, der er lukket. Så er vi ankommet til, hvad hedder det sted her? Sådan snyden. Profil Manson. Hold i ham nu. Det er et meget, meget hyggeligt sted, og der er 8. Kig ud af vinduet. Er ikke flot? Sindssygt lækkert. Hihi. Nå, men der kom en knaller. Jeg er sat ikke ret langt. Jeg slukker for den nu her. Jeg stopper lige om lidt. Jeg skal nok til, når jeg stopper.
været op og hygge, og nu skal vi til at se. På vej op for at se, om jeg kommer op, hvor vandfaldet starter. Kommer jeg så op af, så kan jeg se, lige pludselig så krydser den stien her og går ned der og går ned i den store, der kommer ned, hvor vi er. Så kommer den et eller andet sted. Hvor er det flot! Hvad skal du ned der? Hvad for nogen vil du helst have på af dem, Anton? Sådan en omvendt G-streng på dig, tror jeg ikke, det vil se godt ud.
her? Ja. Ja, så om hovedet. Som sådan en sørøver. Ja, det er niveau. Det er den 500-600 kroner. For en skjort, det er sgu da galt. Jeg gør normalt at holde uge op. I håber, man kan få den for 20 kroner. Okay. Jeg var lidt efter sådan en så lang tid, men jeg er pisse ikke med mærket, så... Det er jo den til corona. Det kunne jeg også gøre i morgen. Ja, hvad med min læge? Det ligger faktisk. Prøv at se vandfaldet deroppe, der kommer ned ad bjerget. Wow. Der er lige ovenover, der er en bro, der ikke kan se der. Ja, der er en bro allerøverst deroppe. Kan du se det, Sille? Anton. Går det nedad? Der kommer lige sådan nogen, der hænger ud her. Helt krybstenshulagt. Det ligger et stort spind derovre. I kan se det. Der. Med en stor edderkop. Så der går det ikke op. Og forholdsvis meget nedad lige her. Bare ved, men går så lang tid vi over. Hej. Hej. Hvad er det der? Kan jeg ikke. Okay, du bliver selv om det. Jeg vil ikke have en, der vil sige.